er ankommet til København. Jeg har streamet fra Astralis Nexus her i dag. Jeg sidder i auditoriet. Jeg står i auditoriet. Og det var 100 nok stream i dag. Jeg lavede noget for Garmin. Det var der noget i baggrunden her. Hvor jeg spillede med BlameF. Og så lavede jeg en stream for OnePlus. Så det var nice. Det gjorde vi i dag. Hvad hedder det? Jeg har egentlig ikke nogen planer før på lørdag klokken. Rigtig tidligt, der skal vi til Østrig. Som er lidt det, vi skal have i den video her. Men Emil Lange, han har skrevet til mig. Han har skrevet vodka 5 gange med store bogstaver. Og Adam, som jeg skal til Østrig med, han henter mig. Han skal spille på Søpavillonen i aften fra 0 til 2. Og så skal han spille på Rumors fra 2 til 4. Det er torsdag i dag. Hvorfor er det, I giver den så meget gas om torsdagen? Jeg forstår det ikke. Jeg har ikke fået det mad nu. Klokken er snart klokken er 20, og Adam han henter mig lige om lidt, og vi skal have noget mad. Det bliver godt. Hvad så, hvad så? Har du fået ny slæde? Ja. Okay. Ja. Det går godt i firmaet, kan jeg se. Ja, yes, det var roligt. Yes. Det er mytet slottet. Åh, oh, hvor er du bare det med? Åh, oh, jeg skal bare Du har en succesfuld vagt. Ja, to vagter. Oh. Er vi træt? Ja, jeg vil rigtig gerne hjem. Jeg vil rigtig gerne hjem for en times tid siden. Jeg lige hjem. Ja, hold kæft, mand. Det var fedt. Det var fucking fedt. Du spillede fandme hurtigt med Søgepapillon. Ja, mand. De havde brug for det. Ja, og så, skal de bare have? Det skal de bare have. Der er fandme proppet derinde, mand. Er du gal i stedet? Man kunne ikke komme rundt i hvert fald. Ja, det kunne man godt nok ikke. Men, nej, lige præcis. Men der var god stemning. Det var 100. Yes. Og så er det Østrig i overmorgen. Det er vi klar på. Eller ja, altså det er jo nærmest i morgen, fordi vi skal flyve så tidligt, ikke? Det er jo en døgn til. Jamen, der er lige præcis. Jeg ved fandme ikke, hvad enten skal vi bare være sådan lidt. Lige børste tæt og godt til kl. 22. Og så er det bare op kl. 5. Eller så er det bare med at lave en døgn, og så bare sove i Frankfurt. Ja, jeg tror det er sådan noget. Og så måske også lige tage en lur derhen eller sådan noget, ikke? Når hårdt, jeg skal sidde med noise cancelling hovedtelefoner, og så høre fuldstændig 200 bpm at sove på. To af dem, tak. Ja, tak. Skal du mødes med Kasper nu? Ja, nice. Skal han have god mad? Hvad så, fyre? Hvad så? Skal han have god mad i dag? Skal vi? Livestreamer vi, eller hvad skal der ske? Nej, vi er optager bare YouTube-video. Vi optager. Jamen, lækker. Sindssygt kamera, du rocker, mand. Jo, tak. Slag dish. Så er der fandme altså en pokeball. Ja, det bliver lækkert, det gør. Skal vi altså ud og prøve noget andet, ikke? Den der forstår jeg ikke. Mixsalat i en pokeball. Det er altså Jylland. Det er vildt Jylland. Jeg aner jo ikke, hvad mixsalat var. Jeg tror bare, det var et eller andet, du ved. Sådan noget, de kunne stå indenfor. Men de kunne stå indenfor det der. Altså, sådan, det putter vi på menukortet. Det ved jeg. Ja. Jeg aner ikke, er det sådan, er det ikke rucola? Og sådan noget sådan, jo, mixsalat, det ved man jo ikke, hvad er. Nej, men man ved godt, det er en sløj omgang. Og så er der sheriffen, ikke? Han ved, hvad han bestiller, ikke? Ekstra flamberet laks på toppen. Godt med chili mayo. Så alle de lækre ting hernede, ikke? Sådan er det. Københavnersnuden. Kæft, mand. Jamen, jeg skal også lige have en øl med til. Og du har bestilt en hylleblom. Ja, men jeg jo. Du skal også køre. Jeg skal køre, ikke? Skal jeg ikke. Jeg skal bare til Østrig i morgen klokken 5, så det bliver en god tur. Så
Så har jeg lige været til møde med min nye management Forever. Sådan nyt og nyt. Jeg har været der en måned sikkert nu, men jeg er jo skiftet fra det Gonzo, hed det, før i tiden, over til Forever her. Men ikke nice, vi havde et møde. Mange fede ting kommer til at blive planlagt. Hvad det bliver, det er der ikke nogen grund til at fortælle om endnu, fordi du ved, der er jo ikke, sådan, der er ikke noget konkret, vel? Men, nu skal jeg vente på Adam, og han har inde og fået en frisk fag. Svæver, den var helt frisk. Så ja, nu skal bare chille. Der er nogle små piger, der får øje på mig, fordi jeg står og vlogger ude i offentligheden. Det er derfor, jeg gør det. Han nu råber det også, det er godt. Og klokken er 4 om morgenen. Jeg har sovet i Adams kærestes lejlighed. Bare roligt, kæresten er, ikke? Jeg har sovet her alene, heldigvis. Hvad hedder det? Vi skal ud til lufthavnen. Det er alt for tidligt, men jeg skal bare have jordens største cola, når jeg lander i lufthavnen. Altså Københavns lufthavn. Helt rum på gulvet, mand. Der er absolut ingen mennesker lige. Klokken er også 05. Er det 5 minutter ned til stationen? Klokken er kvart i kvalme, mand. Det var sådan en Arizona, der. Ja, ja, sådan en half lemonade ting. Vi har fået sådan en pokal monster her. Lige til at stoppe på. Nu kører vi lige en genvej her, som jeg har set på TikTok. Men er det den her vej? Jeg ved ikke, om det er nødvendigt nok, fordi A, det er den der. Jeg tror faktisk, det er inde bagved her. Det må det næsten være. Vi skal så til A-gaten, så kan det ikke tale sig, fordi det er den vej. Og den der udgang, hvis man vil undgå parfume og alt det der. Det er den anden vej. Det er nu mod alle de der B-C-gater. C og E og F-gates. Men vi har lidt travlt, tror jeg. Border 6-10. Jeg tror, den er 6-11-12 nu. Så jeg tror nok, vi skal nå det. Der er også mange andre danskere, der står i køen. Okay, 6-18. Shit. Bare gå igennem her. Vi skal nok nå det. Der var også andre danskere i køen, som var sådan lidt. Når vi det? Jeg er fandme glad for, at vi ikke havde check-in bagage med. Så var vi altså på den. Kæmpe meget på den. Så er jeg stiger afsted. Er du klar? Det er vi. Trætte, men klar. Kom lige de første danskere på flyet. Så er vi landet i Østrig, og vi bliver hentet i lufthavnen, ikke det? Mm-hmm. Helt VIP. Det skal bare bede om. Ja, ja. Så skal vi ud på... Der er lækker vogn til os. Så. Vi er ankommet til Østrig. Vi er blevet samlet op af de gutter, der ligesom håndterer. Adam shit her. Nu skal vi have kebab. Og en frisk fade. Ja, de skal have en frisk fade, vi skal have kebab, så, men det er nice, men du ved, vi er kommet rigtig tidligt, klokken kun sådan noget 11, så vi er ikke tjekket ind på hotellet endnu, men vi skal lige rundt og chille lidt, vi skal ned til en sø senere, og så bare have det fedt, indtil at Adam han skal spille i aften. Det bliver nice, følg med. What's this place? It's the best kebab? It's the best place here. Best kebab place in Salzburg. It's called Aganiki. You will see, man. Det skal bare væk om. De andre er i gang med at bestille, men vi har sådan en fucker her. Den er altså bare run på. Is it like cow meat? Mm-hmm. Ja. Gutterne har lige taget os med herop på nok en af de højeste steder, der lige er i den her landsby her. Ja, landsby er nok ikke mere. Salzburg, det er rimelig stort. Men det er sådan, der er mindre landsby hernede, lidt uden for Salzburg. Prøv lige at tjekke det der. Nøj. Only paid, bro. You need to pay in advance for filming here. Yo, this looks sick. Passer lige kram, ikke? Det skal gøres. Det skal gøres, her er koldt, her. Det er koldt, her. Og varmt. Varmt og koldt. Vi skal gå på hotellet nu og lige have 2 timer inden vi skal give den gas i aften. Eller fire. Fuck, vi er træt. Ja, vi er lidt trætte, ikke? Jo. Hvad har vi fået i nat? Jeg har fået 2,5. Jeg har fået 4, tror jeg. Fedt. Sådan at max. Max, ikke? Ja. Og det er optimistisk sat. Ja, det tror jeg også. Vi kommer på hotellet. Lige for nøglen til værelse, så vi skal lige være 5 minutter på at få det. Super træt. Skal jeg 3 timer. I hvert fald. Det har lige lavet en modering om. Det skal jeg lige bede om. Det kan jeg mærke. Det er ikke en blank. But it goes. It was better the other one we got just before. Har I fået dobbeltseng? Nej, eller ja, tror jeg. Nå, honeymoon suiten. Jamen det var det så, det der. Det er fandme fint. Og så ligger, jeg tror klubben ligger 500 meter fra os. Ja, og kebabben du er 300 meter væk. Det skal jeg. Vi har lige fået den hårdeste lur. Du er fresh out the shower.
Nu er vi klar. Skål ned. Det betyder, jeg mener det. Bare ikke mod. Der var lige sådan en casual bjerg midt i byen. De var faktisk... Men sådan der, inden i det har de faktisk sådan en parkeringsplads og et sådan en center, hvor der er sådan forskellige indkøbsmuligheder. Og så er der faktisk også lejligheder rundt omkring. Og klubben, vi skal på, den ligger faktisk også sådan inde i bjerget. Yo. Det er ret crazy. Sindssygt. Det er ret crazy. Det bliver godt. Vi glæder mig. Yo. Stor hånd. Mac Delivery. Jeg synes godt nok, Mac, det er de fået en ny Range Rover. Det er Volt opgradering. Let's go. Det er, hvad er det? Er det sådan en 200 kroners levering? Let's go. This area is closed right now. Okay. But I can put my jacket. Altså klubben er her. Yo. Bro, det er faktisk vildt nok ud. Det er jo sådan en total stripklub vibe. Yo, altså hvis du begynder at spille lidt tænk, så tager jeg tøjet af. Okay, fint. Så gør vi det sammen. Så gør vi det sammen. Sygt nok. Men den her backstage lyd. Ja, det er super fedt. Jeg har lige forhandlet, at det bliver min løn i aften. Yo. Skal vi tilbage til hotellet? Skal vi en kebab? Ja, lad os prøve at se, hvis vi kan finde noget. Altså, hvis vi er nødt til lige, du ved, at finde noget, der spiller Superliga, sådan klokken lort om natten her i Østrig. Du sagde jo, den der kebab faktisk havde åbent til sådan noget 4-5. Jeg læste på skiltet, der stod et eller andet med klokken 1, så jeg er faktisk lidt usikker på, om de brugte det rundt i det. Vi er blevet færdige på klubben. G7. Det var godt. Hvordan var det? Det var faktisk fucking fedt. Folk var, altså det var jo ligesom første klubåbning. Ja, det var sådan officielt første dag uden restriktioner i Østrig. Lige præcis. Og de har jo lige haft totalt meget, du ved, på styr med demonstrationer om, at der er tvangsvacciner og alt muligt. Så har I bare åbnet op fuldstændig. Lige præcis. Ligeglad. Men det var nice. Det var cool. Vi smutter tilbage på hotellet nu, fordi at, du ved, når man lige sådan, du ved, når man er på arbejde, og sådan, når vi har vloggingkamera med, så sådan, det er begrænset, du ved, hvor meget gas man kan give den, og så alle andre var bare helt væk. Det, de har jo siddet og ventet på det her, og vi var jo ude i forgårs, ja. Så vi er sådan måske lidt trætte, ikke? Men de er jo bare sådan der, de har jo ikke været ude i, jeg ved ikke hvor lang tid. Præcis. Så de kører jo bare sygt hårdt på, ikke? Ja, det er det, så det er jo første juledag for os næsten. Ja. Altså, de skulle bare give den gas. Oh, ja. Vi skal finde noget mad på vejen. Ja. Vi er nødt til. Skal vi tage ind til den der kebabsted der? Skal vi prøve? Vi er nødt til at prøve. Jeg kunne også godt lige... så sagde de jo, at der lå alle mulige andre ved siden af. Jeg kunne også godt lige nup sådan en durum der. Den var nødt til at prøve. Det der kød der var... Kød var freaking nice. Fucking latterligt. Det var eddervand med kikkert, kan vi skal have fået nu. Vi har fået fra stedet lige over, fordi vi var tidligere i dag. Ja. Så nu er vi nødt til lige at lave en showdown. Jeg har fået med kylling, og du bare fået noget normal steak. Ja. Det er sådan noget. Prøv at se, det er sjovt. Durum her, der har sådan en slags riller på. Jeg ved ikke, om det er fordi, det lige er blevet ristet engang. Ja. Og selvom den spiller Superliga, så er den ikke så varm igen. Men snasket, der er den. Og chili cheese mayo, det der i, det spiller Superliga. Bare det der med at putte fucking kål i. Genialt, som man beder om. Ligesom de der durumsteder på strået, de putter også noget syltet arabisk salat i sådan noget. Ja, nogle gange. Ja. Det er sådan en blanding af iceberg og tangsalat, sådan en eller anden helt hybrid. Tangsalat, ja. Men det smager sindssygt. Det har den samme crunch, du ved. Kom 100. Og det er ikke også der sat det der på for at skabe lummer stemning, det her hotel. Ja. To drenge på samme værelse, de skal lige have et fireplace. Hejsehygge. Kæmpe. Er vi frisk i dag? Ja, jeg fik lige stød. Jo, du og elektrisk. Men vi er da rimelig friske. Ja, det vil jeg også sige. Vi kom ikke sent hjem. Nej. Så, og vi har lige hørt fra kammeraterne, der fra Aalborg, der har været i Vejle, at de har haft en rigtig træls tur. Det kan være, at vi lige skal fyre en podcast-episode om, hvorfor man ikke skal tage byen i Vejle. Det var noget af en historie, i hvert fald. Ja, fordi hvis jeg ikke havde været her i Øster med Adam, så skulle jeg have været i Vejle, men så er jeg sådan lidt fandme glad for et med her. De har sovet i bilen og haft det øve, og der var tis op ad væggene inde i en lejlighed og sådan noget. Jeg har lige oplevet en TikTok på turen. Hvad er det TikTok? TikTok er Jackson 30. Let's go. Vi har fået check-in i lufthavnen, kommet igennem security, og jeg har fået en Cola Zero, en Milka Donut. I hvert fald har betalt 30 kroner for. Jeg har lige været oppe i en helt god tax-free. Og så købte motorkugler, og så tænkte jeg sådan, ved du hvad? Vi er i Schweiz.
så jeg skulle også have Toblerone. Men så altså, fortæller Adam mig sjovt nok. Vi er jo øst, og vi er ikke i Schweiz. Så er sådan, nå ja, det er vi jo ikke. Jens, det burde ikke være lovligt at have så stor en hjernekapacitet, men det må lige at kunne se. Kæmpe hjernemasse, det der. Og de har lige, det er det gode fly, hvor der lige er plads til, man får det helt ned. Fordi før der satte det lidt af flattet. Nu spiller den altså bare. Og det er det går ud for folk, de godt ved, men vi er to mennesker, og hvis vi begge to er AirPods, så kan vi faktisk se synkron med begge vores AirPods i. Stedet for, at man skal dele en AirPod. Det er lort, især på et fly, skal du ikke køre med. Så vandet kommer til Frankfurt, det er meget hurtigt videre til næste fly. Der er sådan en halv time til det letter, tror jeg. Så det er fordi, vi er mega travlt, men jeg kan da ikke sidde og vente i luft, og med i lang tid, det er mega lækkert. Alright, vi er landet i Københavns Lufthavn. Adam, man skal selvfølgelig bare ind til København og hjem, og jeg skal videre til Aalborg nu. Så det er godt nok. Det var en god tur. Det var en fucking god tur. Det var en fucking god tur. Snart igen. Ja, ikke? Ja, du ved så. Hvornår er næste job hen? Det bliver nok enten Berlin eller Milano. Jeg gad sagde mig godt Milano. Ja, det tror jeg, det er 100. Jeg kan med planlægge noget, hvor jeg måske sådan, så tager der noget i en uge, og så har jeg sådan flere forskellige jobs. Det var genialt. I stedet for det sådan bare en dag, ikke? Ja, lige sådan, man lige kan cash ind på sådan en uges trip der. Og så sådan gøre en lille ferie ud af det og sådan noget der, ja, det er det. Ja. Det er det 100. Det glæder mig til at se. Det gør jeg også. Hvis du sidder hele Københavns Lufthavn og spiser noget. Men ses hjemme, jeg tror. Ja, ses. Og god appetit. Tak for den her gang. Tak for det. Jeg er glad for. Kom godt hjem. I lige måde. Alright, det var i hvert fald en tur her. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i den her video, og kæmpe skud til Adam for, at jeg må få lov til at komme med på den tur her. Hvis I godt kunne tænke jer at se mere indhold, hvor det er, jeg tager rundt med seje mennesker, så som Adam. Husk by the way, tjek hans Instagram ud, der er tag lige her. Han laver en mega fedt indhold. Hvis I elsker natklubber i København også, og I bor i København, og I gerne vil, du ved, høre ham spille. Han spiller på Rumors tit, Søpavillonen, lidt af hvert. Hop ind og følg ham, så poster han, hvornår han spiller, og hvorhen. Oh, ja. Det var god tur. Det var fandme nice. Som sagt, skal jeg lave flere videoer, hvor jeg er afsted på sådan en tur her, sammen med fucking fede mennesker. Smid et like på videoen, så I kan se, at I nyder indholdet. Og så håber jeg, at I nyder os med. Ses i næste video.